Claus. Her Ravn her, og velkommen tilbage til Eurosikker Simulator 2. Turn right. Jeg har en god opgave i dag. Det er et lokomotiv. We're here. Now drop the load and go. Hvis I har set mig spille Derail Valley, så ved I, at jeg også godt kan lide 2. Ja, ja, måske min lastbil ikke helt stærk nok, men forhåbentlig skal vi ikke over nogle af de der kæmpe bjerge. Nå, hvor holder det? Det var ikke dig. Det var ikke dig. Du kan holde bag mig. Jeg tænker, jeg så noget. Okay, fordi jeg er blind. Og derovre. Og der er man jo pakket meget godt. Ind imellem tre andre trailer. Det er god mening. Koncentration. 2 sekunder. Vi trækker den ud. Måske tage noget op imod den der gamle bygninger der, det kunne være hyggeligt. Vi har thumbnail. Det var ikke så ringende. Sådan. Og vi kan vel godt tillade os at tænde for rotorblinket. På den her bad boy. Jeg kan godt mærke, at motoren skal arbejde lidt for at trække den her. Jeg siger hej til Frank her, ja, 2 sekunder. Lige så det må være. Jeg tager toget med nu, ikke? Jeg skal nok køre forsigtigt. Hele skolen, ikke? Ja. Frank er en virkelig fin fyr, synes jeg. Jeg ved, han har været i DSB i mange år. Lejligt i DSB, ikke? Jeg henter et tog. Det giver mening, ikke? Ja, det sidste tog er dieseltog. Så det skal lige til... Det er Jernbanemuseet i Odense. Ej. Roleplaying. Not so good. Ikke sikker på, at jeg har kompetencen til virkelig sådan en hardcore roleplay. Skal vi se, fik jeg tænd? Det gør jeg. Altså, jeg kunne også godt tage det her som en thumbnail-billede, ikke? Har jeg egentlig grønt lys? Nej, det har jeg ikke. Så var det godt, jeg bremsede. Jeg ønsker flere havde lyskryds, ligesom hjemme i Danmark. Det der med at kun have den der. I det mindste sætte stoplinjen så langt tilbage, så man kan se den. Der er ikke nogen på den anden side, som der er hjemme i Danmark, sådan, som man altid kan se. Man kan se over krydset for at se, om man kan køre eller ej. Det andet virker sådan lidt, du ved, nat. Jeg sætter kun et. Så må du se på den. Hvis du kører for langt frem, så er det din fucking egen skyld. Og oh, nå, no, okay, undskyld. Fair nok. Nå, jeg tror... jeg tror, turen kommer til at tage lidt længere, end jeg plejer at gøre, mest fordi, at
Altså, jeg har speederen i bund lige nu. Jeg kan dog nok accelerere. Så det kommer nok til at tage noget tid. Jeg har fundet en lille. Jeg er røvhullet her. Jeg synes bare, du ved, lige da jeg sådan skimmede den, så var den kort præcis, men måske kunne den lægge op til noget. Har jeg ikke. Har jeg ikke det. Men lad os se. Ja, vi kan lige så godt starte den nu, og så hvis ikke den fører så langt, så kan jeg lave en speedy up bit med noget af det der YouTubes fineste copyright free music, de har liggende på lager. Oh yeah. Anyways. Keep right. Oh, okay. Du kører der bare lige ind foran mig, det skal du ikke tænke på. Det er ikke som om, jeg har et lokomotiv bagpå, som... Take the third exit. Third exit. Keep right. Exit now. Var det der? Nå, det er fordi, så kører over en anden rundkørsel, og så kører ned på motorvejen. Okay. Det var lidt nedad der. Anyways. Okay, overskriften på den her, det er, at jeg er et røvhul over for min arbejdsplads. Hej, jobindex. Nogle gange så ser det ud som om, at folk, der skriver på Reddit, de har sådan lidt bare copy-pastet noget, de allerede har skrevet til nogle andre på et andet tidspunkt. Jeg har været ansat i en ny stilling i godt 2 måneder. Og er nu blevet kontaktet af en headhunter vedrørende en lignende stilling i en anden virksomhed. Jeg har allerede sagt ja til at høre lidt om stillingen. Jeg er ikke skadet at holde døren åben. Men så frem lønnen måske var markant højere eller lignende, er jeg så et røvhul, hvis jeg smutter så går tid inden i en ansættelse. Og hvad med mit CV? En ansættelse på under 3 måneder ser vel jævnt fesen ud. Ved godt, at jeg ikke er tilbudt noget nyt endnu, men vil blot være velforberedt. Keep right, and then exit right. Shit. Kom lige en lastbil indenom. Exit right. For det første, så de fleste ansættelser i Danmark er på en prøvetid af 3 måneder. Så jeg tænker umiddelbart som udgangspunkt ikke, at man behøver at føle sig alt for forpligtet de første 3 måneder. Når det er sagt, så er det sådan lidt igen. Hvordan er arbejdspladsen? Hvordan er menneskerne? Hvad er køreafstanden? Fordi for mig er lønnen jo ikke det sådan endegyldige. Det er klart, at lønnen får jo en betydning, hvis man er et sted, hvor man føler sig udnyttet, uværdsat eller ikke værdsat. Uværdsat, det er jo det modsatte. Det er nogen, der rent faktisk ikke værdsætter det, man gør. Men jeg tror, de fleste steder, der er det mere det her med, at der ikke bliver rigtig kommunikeret ud, at man er værdsat. Så det er mere et mangel på. Og der er andre ting, der måske går nær en og sådan noget. Så begynder lønnen lige pludselig, fordi så kunne jeg jo lige så godt være et andet sted til en højere løn og blive behandlet på samme måde. Hvor skulle jeg være her til den lave løn og blive behandlet som lort? Men den der er jo svær at ramme. Hvorfor skal alle de her biler være herovre? Den der.
det var den med kortet. Så jeg forstår ikke, hvorfor alle de her biler er over i lastbilsiden, når der er en specifik to bilporte. Anyways. Så nej, hvis du har været to måneder i en virksomhed, så tænker jeg ikke, du skal have så dårlig samvittighed. Man kan sige, det kommer også lidt an på, hvordan man er som person og sådan noget. Men det er klart, hvis jeg havde sagt ja til en stilling, og har været der to måneder, og det var en stilling, jeg lå pendlet af 70 km til. I bil på en overfyldt Køberg motorvej hver eneste morgen, og hver eneste vej en hjem. Og jeg fik tilbudt en lignende stilling i en virksomhed med lignende løn, men det halve i kørsel, eller måske kun skulle køre 20 km, whatever. Så vil jeg da også slutte til. Jeg tænker, når du sidder og snakker med den, eller der, hvor du skal ansættes, hvor der er en headhunter, der har kontaktet dig, så vil den stilling, du er i nu, jo være en... Du vil nok skrive det på dit CV. Jeg er ansat her. Startede, I don't know, september 23. Og så vil der jo stå bindestreg nu. Altså, for det er det, du er nu. At du så ender med at tage den stilling og være der i mange år, så får den ene stilling jo ikke rigtig nogen betydning, fordi så vil dit CV jo så se ud en masse steder med relativt lang varighed, halvanden, to, tre, fire år, og så lige være den der, der hedder 3 måneder, og så vil der så komme et sted, hvor der står 7 år, og så er du så ved at søge et nyt job. Jeg tror ikke, man skal være så super bekymret for det der med stillinger på dit CV, der er under 3 måneder, fordi jeg tænker, det er helt legitimt, at man jo udnytter den prøvetid, der er på 3 måneder. Den er jo til dig, men også til din virksomhed, du arbejder for. For at finde ud af, er vi noget for hinanden? Har du de kompetencer, du siger, du bestrider? Er du så arbejds, som du siger? Er du så fleksibel og omstillingsparat, som du skriver? Og alle de her ting er jo muligheden. Det er jo det, man har muligheden for i den 3 måneders prøveperiode. Det er også oftest derfor, at er opsigelsesfristen er relativt kort, så man ikke skal spilde hinandens tid yderligere. Er det nederen for virksomheden, at de skal til at slå stillingen op igen og prøve at få den genbesat? Ja, det er, men det er jo en del af gamet. Det tror jeg sgu ikke, du skal være bekymret for. Jeg tror heller ikke, du skal være bekymret for, at det får et problem. Der, hvor det bliver et problem, det er jo, hvis du har et relativt tyndt CV. Du er lige færdiguddannet, du har ikke rigtig haft noget, du har ikke haft muligheden for studiejob, det har ikke været nødvendigt med studiejob, du måske boet hjemme eller har fået meget støtte fra dine forældre. Og så er det klart, at hvis du sådan har de 20 stillinger, du sådan har haft, alle sammen er af en måneds varighed, 3 måneders varighed, sådan lignende, så kan det sgu godt være, at det ser lidt fæsent ud. Eller hvis du har 4 eller 5 3 måneders, jamen... Så problemet vil jo være, når du sidder til jobsamtalen, det er ikke sikkert, at det som sådan får et problem, men du sidder til jobsamtalen og sådan lidt, Simon, se ud af dit CV, at du har haft mange sådan meget korte ansættelser. Er der sådan en særlig årsag til det? Fordi jeg kan ikke se, at du har skrevet det vikariater. Nej, det er... At de sidste 4 steder, jeg har været, der har det sådan lidt... forskelligt, man kan forsøge at forklare sig ud af det, har det været sådan lidt forskellige grunde til enten, at jeg ikke synes, at virksomheden har været det, jeg havde drømt og håbet om, og et enkelt tilfælde har det været virksomheden, der ikke lige synes, at jeg har passet ind i deres profil, selvom vi egentlig havde snakket os varme på hinanden. Så det er rent tilfælde. Altså man kan, hvis man er god til at snakke for sig, så kan man godt. Så kan man godt. Men ja, den er jo ikke nødvendigvis sjov, vel?
Det er jo klart, at hvis der stod vikariater, så er det jo noget andet. Så er det sådan lidt, men det er fordi, det er vikariater. De havde lige brug for en hen over sommeren, fordi de havde fået nogle ekstra opgaver ind til lige at løse de her opgaver. Og det kan man jo også vælge at skrive CV'et. Altså, en CV er jo selvfølgelig... Jeg har været ansat her i den her periode, men jeg plejer også gerne i mine CV'er at skrive, og især med de her arbejdsopgaver. Sådan, så de kunne se, om de har, okay, han har været vant til at sidde med den her type opgaver. Eller han har i hvert fald prøvet det, så det er måske en nem indkørselsfase i forhold til, hvad vi forestiller, vi skal bruge ham til, og sådan nogle ting. Jeg vil sige, jeg er ikke de steder jobkonsulent. Men jeg sad som, hvad hedder det nu? Karriere... skolevalg, ungdomsuddannelsesvejleder. Så noget sådan lidt at komme ind i de der tænkninger. Det var en meget kort periode, inden jeg stoppede på skolen. Så 6 måneders tid eller sådan noget. Og så endte jeg med at stoppe alligevel, fordi jeg havde sådan lidt håbet på, at det her med sådan at kunne være vejleder halvdelen af tiden, og så underviser den anden halvdel, sådan ligesom kunne være med til at komme lidt væk fra det, som ligesom havde forpestet min lyst til at være i stillingen. Det gjorde det så bare desværre ikke. Det endte faktisk med, at jeg lige pludselig følte, at jeg kun var halvt begge steder, og ikke rigtig stod til nogen af stederne. Og ofte sendte jeg jo med, at mine elever opsøgte mig over i vejledningen og ville stille spørgsmål til prøver og opgaver og noget, som de er blevet stillet af en anden lærer, som har taget udgangspunkt i mit undervisningsmateriale, men ikke helt havde styr på, hvad det var, de lavede. Så endte med bare føle mig utilstrækkeligt begge steder. Og så noget kan man godt snakke ud af til en jobsamtale. Jeg har selv erfaret, og det er jo, der er mange, der kører den der fake it until you make it, ikke? Altså, de sidder og læser jobopslaget fra den her virksomhed, og så står der en masse buzzord, og så skriver de matchende buzzord i deres ansøgninger og i deres CV. Og så er det sådan noget fake it until you make it. Der er sådan lidt modsat. Jeg er mere sådan, jeg skulle ikke lige prøve at arbejde med det her, men det lyder mega spændende, og jeg er villig til at lære det. Meget arbejdsom. Altså køre mere på min evne til at lære ting. Og komme ind i ting. Hvad sker der her igen? Så ikke prøve at oversælge mig selv, men sælge mig for det, jeg er. Hvis jeg ikke oversælger mig selv, og sælger mig selv, præcis som jeg er, og ikke pakker det ind i noget, så hvis de laver en vurdering af, at det er mig, de gerne vil have ansat, så vil de jo gerne have ansat mig, fordi jeg er mig. Og ikke fordi, at jeg har lovet med en masse ting, jeg i reelt set ikke ved, om jeg kan leve op til. Det gør jeg også for det første, at når jeg kommer ind i stillingen, altså jeg sagde jo til min samtale, jeg kan styr på det her, så er der altså nogen, der er nødt til at fortælle mig det, og vise mig det, eller sende mig på et kursus, eller gøre et eller andet, for jeg skal jo selvfølgelig lære det, og jeg synes, det lyder spændende, og jeg vil gerne vide, hvordan jeg gør. Så forpligter man jo også dem allerede i jobsamtalen, at okay, hvis de går med mig, så betyder det altså også, at I er nødt til at investere lidt i mig, før jeg er på plads, og det skal I jo alligevel. Altså, fordi der er helt lidt, det kan godt være, at man kommer som, I don't know, arkitekt. Fra en arkitektvirksomhed til en anden arkitektvirksomhed. Det kan godt være, at man har 5 års erfaring som arkitekt. Men det her firma arbejder med nogle andre værdier. Jeg arbejder med andre programmer, måske faktureringsmetoden er anderledes. Altså, selvfølgelig det der arkitektoniske er måske... lidt af det samme, I don't know.
Men ja, jeg ved ikke. Det er i hvert fald min erfaring. Ikke at prøve at sælge sig selv for mere end man er. Så havner man bare i en situation, hvor man jo ikke rigtig kan tillade sig at bede om hjælp, fordi man har jo egentlig skrevet, at man kunne det her. Man sætter sig selv i en rigtig, rigtig dårlig situation, som jeg ser det. Og så kan det godt være, at nogle steder så er sådan noget, men om du skal bare have en fod inden for døren, så er den hjemme. Så ja, men det er sådan min tilgang er til det her med job. Nu har jeg ikke været sådan igennem super mange jobsamtaler. Man kan sige, da jeg blev ansat på skolen, der... Jeg tror ikke, jeg havde, hvad skal man sige, udviklet den strategi. At sige nej, det har jeg sgu ikke styr på. Hvis de spurgte mig sådan, nej, det tror jeg egentlig godt, jeg ville kunne hit ud af. Det er ikke, at jeg har spidskompetence, men jeg tænker ikke, der er noget i det. Som måske lidt ubevidst. Men altså, det var jo... Altså, min jobsamtale på skolen var jo min anden jobsamtale, efter jeg blev færdig som installatør. Så det er ikke, fordi jeg er super erfaren og var 7,5 år på skolen, og nu har jeg snart været 6,5 år der, hvor jeg er nu. Det skulle jeg ikke rigtig finde ud af. Der var en underviser på skolen, der gik på installatøren, der sagde, der gav os som råd, at man skulle prøve at skifte virksomhed hvert 5. til 7. år. Hvis man gør det, så vil man tvinge sig selv til... Hvor skete det der? Shit. Pludselig næsten at tippe mig. Shit. Noget tæt på. Nu tabte tråden, hvad der var, vi snakkede om. Det må I undskylde. Sikker mig, at jeg kunne krydse helt. Jeg kan pludselig holde med et lokomotiv på tværs af skinnerne. Det var her, jeg skulle dreje. Nej, det var det ikke. Yes. Okay. Let's find a new route. Det går så alligevel. Det irriterer mig lidt, at jeg tabte tråden. Men i hvert fald, mine tanker er klart, lad være med at oversælge dig selv. Du sætter dig i en situation, hvor du ikke tillader dig at spørge om hjælp, fordi så afslører du selv, at du ikke ved en skid. Så lad være med at lyve. Det er helt klart det bedste råd, jeg kan give. Nu måske derfor ikke skulle den her vej. Ej, jeg dammede sit træ. Det var kun traileren. Toget er det vigtigste. My damage eller tow damage? Oopsie. Skulle jeg slet ikke have været herinde, eller hvad? Undskyld mig, hvad havde du forestillet dig? Jeg skulle bremse, eller hvad? Om jeg har ikke lige set dig, nej. Men jeg kører selvfølgelig også kun med stort grønt tog bagpå, med rotorblinkende tændt. Og jeg ser, om jeg også kan komme igennem her. Det er fordi, den er for smal. Og man kan godt. Cool. Turn left. Men jeg ved ikke, hvad jeres erfaringer egentlig er med sådan noget jobsøgningshaløjse og sådan noget. Jeg tænker godt, at man... Altså, man kan sikkert godt have succes i at lave den der sådan selv dig selv. Meget, meget dyrere, end du i virkeligheden er. Og så fake it until you make it. Det er ikke fordi, at... Jeg skal sgu ikke være overdommer for, hvad man gør.
nogen måder. Det bryder mig generelt set ikke om. Du skal gøre, hvad du vil. Men det kan også være, det er, fordi jeg som person er lidt ærekær over for mig selv og mine værdier og mine, altså... jeg vil sgu hellere fortælle i jobsamtale, at sådan er jeg, det er sådan, jeg ser tingene. Jeg vil godt have tiden til at lave tingene ordentligt, og det vil jeg nok også holde fast i og sådan nogle ting. Tak. Jeg kan selvfølgelig ikke se, at jeg vinker. Jeg vinkede lige til ham i bilen. Jeg kørte næsten ikke nogen skilt ned. Ja. Jeg vil hellere finde et... Altså... Man ser oftest, og især når man bliver kontaktet af sådan nogle rekrutteringspersoner, at det eneste, de kigger på, er kompetencer. Kompetencer. Altså, holder de her parkeret, eller hvad? Jeg tror, det bare holdt i kø. Skal vi ind her? Vi skal ind her. Jo. Jeg har det med kun sådan lidt at kigge på kompetencer. Jeg snakker faktisk med sådan en, hun var selvstændig jobkonsulent. Og hun snakkede om, at hun havde netop sprunget ud af hele det der jobkonsulentmarked og gået selvstændigt, fordi at netop de største af de der, de kigger ren og skær kompetencer. Altså, så er det sådan lidt, så tager de fat i en kandidat og kigger kun på CV'et og, hvad skal man sige, beviser og sådan nogle ting. Fordi der, hvis du har et bevis, så er det man kalder en formel kompetence. Fordi den er formaliseret i en eller anden form for svendebrev, eller uddannelsespapir, eller kursusbevis, eller et eller andet i den dur. Men der er også alt det, der hedder uformelle kompetencer. Det er jo sådan noget som, for eksempel, jeg har ret mange kompetencer. Jeg har tillært mig selv ved at læse på nettet, og ved at samle min computer selv, og sådan nogle ting. Så har jeg en rimelig stor forståelse af, hvordan en computer fungerer, hvordan jeg sammensætter nogle stumper, der gør, at jeg har en computer, som ender med oftest i hvert fald at blive rimelig velfungerende. At man ikke får overkøbt et grafikkort, så ens processor den er bottlenecked eller omvendt. Ja, det er så det, man kalder de uformelle kompetencer. Og det prøver de så at uddrage, og så laver de nogle færdighedstester, nogle IQ-tester og sådan nogle ting. Og så er det ligesom der, og så er det eneste, man har kigget på, det er kompetencerne. Så ender man med at ansætte en person, som slet ikke passer ind i virksomheden, fordi man kigger ikke på virksomhedens værdier og idealer og sådan nogle ting, som er mere bløde værdier. Og det er oftest der, at tingene ender galt. Fordi hvis man har... Det er væsentligt nemmere at lære folk at bruge et program, eller lære folk at gøre en proces, frem for at ændre holdninger. Fordi holdninger er indgroet i ens opvækst, i ens måde generelt at tænke på. Så for mig er det super vigtigt, at værdierne er de samme, også fordi jeg har ikke lyst til at arbejde et sted, hvor man systematisk tager røven på kunden for at optimere sin indtægt, for eksempel. Sådan et sted kunne jeg aldrig nogensinde tænke mig at være ansat. Fordi det mener jeg ikke, vi skal være ordentlige. Det nytter ikke noget, at vi er ublu, og vi begynder at malke vores kunder for penge. Vi skal have en fortjeneste. Ja, vi skal også have en fortjeneste, så vi kan have råd til at betale vores husleje, eller vores husleje, hvis vi har flere filialer. Vi skal også have penge nok til at betale lønninger, og vi skal også have penge nok til at betale forsikringer, og alle de her ting. Det skal der være penge til, fordi ellers så går vi ned, når man er hjem. Og så skal der også være til dig en lille smule over det, sådan, så vi har muligheden for at lave investeringer i fremtiden, eller større vedligeholdelsesopgaver på vores bygninger, eller
købe nye firmabiler og sådan nogle ting. Så selvfølgelig skal man tjene penge. Men det behøver ikke at være ublu. Du behøver sikkert at hive 120% fortjeneste på et projekt. 30% er vel fint nok. Eller, altså, når man har regnet alle de der faktorer ind. Ja. Det bliver også lige en lang snak alligevel, selvom det var et meget lille spørgsmål. Nå, anyways. Er jeg et røvhul for at måske at forlade min virksomhed efter kun 2 måneders ansættelse? Og nej, det synes jeg ikke, du er. Du kan altid komme med en undskyldning over for den virksomhed og sige, jeg synes har ret at være og sådan noget, men det var ikke de arbejdsopgaver, jeg havde forestillet mig, det var, jeg skulle lave. Og det nye, hvor jeg har snakket og været og kigge og sådan nogle ting. Og man kan også, når man har et job, er det også lidt nemmere at sætte nogle krav til, om man kan komme på besøg lige at se virksomheden og se det lidt andet, hvis det er, at man er interesseret af begge parter. I at man, altså, vi kan godt lide dig. Vi ved godt, du lige har sagt ja til en stilling. Blablabla. Bla, bla. Så kan man godt sådan, måske på den måde sætte nogle krav til mig, inden jeg... Altså, jeg vil have det dårligt med at gå ud og sige til min nye stilling eller min arbejde af en ny virksomhed, at... jeg skulle finde et andet job. Så jeg vil godt lige være sikker på, at I er det, som I siger, bare lige komme ud på besøg, lige ud og se produktionen, whatever, hvad jobbet nu handler om. Giver det mening? Det ved jeg ikke. Anyways, skriv jeres mening, holdning. Skriv også gerne spørgsmål, emner, eventuelt smid et link til en asshole her i kommentarfeltet. Hvis I kunne lide videoen, så giv den endelig en tommelfinger op for support. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere, og det sidste jeg vil er bare at ønske jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.